20 år gammel, og jeg arbejder som industritekniker. Og det indebærer, at jeg står bag min maskine og betjener den, og bearbejder en masse emner. Både drejeopgaver og faseopgaver. Jeg har 37 timer om ugen, og jeg bearbejder i jern. Som sagt, drejer og faseopgaver på maskiner. Jeg kommer til at bruge lidt og svejse ind imellem, men det er sjældent, men det hænder. Og ja, det er den slags ting, jeg laver. Jamen, jeg laver mange forskellige ting. For eksempel her i den virksomhed, der er det meget varieret. Jeg vil komme ud for alt muligt. Det er alt fra at dreje en aktie til at lave nogle løsninger til at lave noget for en lokal bundmand, der kommer forbi. Så det svinger meget, og det kan jeg godt lide. At arbejde er meget varieret. Jeg er mesterlærer inden for maskinen, arbejderbranchen. Det personlige indblik og erfaringsmæssigt inden for at så lige pludselig stå som en mester for en lærling, det er se, hvordan eleven eller lærlingen tager imod de arbejdsopgaver, du giver ham. Og er det sådan, du kan se på ham, at han modtager det, som du siger, så giver du ham gerne lidt flere grænser og går op ad noget sværere. Og jo mere han tager imod og det bare lykkes for eksempel Jonas, så giver du ham mere og mere ansvar. Og jo mere ansvar han kan tage, jo bedre bliver det. Jamen, det startede sidste år på skole på H3. Uffeløb 3, som det hedder. Der vores lærer, han kom hen og tog fat i mig, en kammerat, og spurgte, om vi var med til noget, der hed skolemesterskaber, for det skulle starte med. Det er så, fordi vi er de bedste i klassen. Så vi kom op mod hinanden, og vi skulle fremstille nogle opgaver, og den med mindst fejl gik videre, og det var så mig. Og så blev jeg så videretaget til regionsmesterskaberen, hvor jeg også vandt mod 4 andre. Der kom en fra, jeg var fra Aarhus, og så var der en fra Vejle og Horsens. Og den sidste, det var Nordborg, ind i Sønderjylland. Og vi skulle se kæmpe mod hinanden, og den mindre fra igen gik selvfølgelig videre, og det var mig, og nu skal jeg til DM til januar i Aalborg. Vi har faktisk prøvet mange ting gennem tiden. Dengang jeg var jeresat, jeg skulle prøve en masse praktik, ting der er både i praktik som tømrer og elektriker og som plasmaer. Men det var det her, der fangede mig min interesse allermest, og det er blevet hængt med. Og som sagt, faget det er meget varierende, og jeg synes, det er rigtig spændende. Jamen, jeg har taget folkeskolen til 9. klasse, og så tog jeg 10. klasse center her i Grenaa. Og efter det, der smuttede jeg direkte på teknisk skole i Aarhus. Og det uddannelsen tager 4 år. Jeg har selv spekuleret meget på, hvad jeg skal se indenfor, for jeg ved med mig selv, jeg skal ikke bruge det her. Jeg vil ikke være med ved at være maskinarbejder til jeg er 60 år gammel og stå og være maskinen så lang tid. Så jeg skal jo videreuddanne mig senere hen, og der regner jeg med, at jeg skal læse videre til noget produktionsteknolog eller noget, som jeg kan bruge den uddannelse til. Ellers så komme helt ud i offshore-industrien og så sætte nogle vindmøller op eller komme ud på en bordplatform. Det er det, jeg går med i tankerne lige nu. Er du sikkerhed med dig? Det kan godt være store emner, du har med at gøre. Du skal have en kran eller noget, du skal til at løfte ting ind i maskinen. Så sikkerhedssko selvfølgelig og have noget, og så tænk dig om, hvordan du gør. Jeg hedder Brian Bassen, og jeg er medejer af det her firma. Og det hele startede i 1978, og så har det vokset sig stille og roligt, og større og større. Og udfordringen, det er selvfølgelig det at finde arbejde om. At finde arbejde i nogle penge. Jonas! Hold lige i gang!